Spider-Man er tilbage med en ny film om irriterende hipster-teenager, der snakker akavet, og derfor skal vi selvfølgelig også have et nyt spil. Ja, der er desværre ikke så mange irriterende hipster-teenager med, Sea Dog. Men til gengæld er der rigtig mange underlige grafikfejl med i det nye Amazing Spider-Man 2, som Peter har kigget nærmere på. Det er vel nærmest en naturlov, at når der kommer en ny Spider-Man-film, så kommer der også et nyt Spider-Man-spil. Den efterhånden faste Spider-Man-udvikler Binox har derfor for anden gang fået til opgave at lave et filmlicensspil om vores allesammens yndlingsedderkop. Det er endnu en gang blevet tid til at svinge sig igennem New York og skyde klistret hvidt snask i ansigtet på alle de onde forbrydere. Just what I wanted. Sidst Binox lavede et Spider-Man-spil var til den sidste film tilbage i 2012. Det var egentlig et rimelig godt bud og fangede virkelig følelsen af at svinge rundt imellem skyskraberne, men spillet var bestemt ikke uden problemer. Nu har de så chancen for at opdatere og forbedre deres formular med spillet til den nyeste Amazing Spider-Man 2. Som udgangspunkt stoler jeg ikke rigtigt på de her filmlicensspil, men det kan vel ikke være blevet dårligere, vel? That's him! Wait. Det er med stor sorg, at jeg må meddele jer, at jo, det kunne det åbenbart godt. Til trods for, at Amazing Spider-Man 2 er noget nær det samme spil som sin forgænger, er det lykkedes for Binox at begå en hel masse nye fejl i deres forsøg på at forbedre spillet. Resultatet er derfor et spil, der har et par gode idéer, forbedrer ganske lidt på visse områder og fuldstændig ødelægger andre. Lad os starte med det gode. They say bad guys don't think of themselves as bad guys, but come on, you must know. Fans af Spider-Man, eller rettere fans af Spider-Mans spil, vil kunne huske, hvordan Spider-Man 2-filmspillet fra 2004 havde langt den bedste simulation af at svinge sig rundt i byen, fordi at hver tråd, du svang dig i, rent faktisk ramte et punkt i verden. Det gav en perfekt blanding af præcis kontrol over din bevægelse og en reel afhængighed af miljøets geometri. Jeg nævner det her kun fordi, at Amazing Spider-Man 2-spillet forsøger at imitere netop det system. Når du i dette spil svinger dig rundt, foregår det ved, at du skifter mellem at bruge venstre og højre trigger for at skyde spindelvæv med venstre og højre hånd. De tråde, du skyder, forbinder sig direkte med punkter i verdenen, så du eksempelvis ikke kan svinge dig rundt over bygningerne, og som i det gamle spil er afhængig af miljøets geometri. Når det fungerer, er det virkelig godt. Det er enormt tilfredsstillende at stryge hen over Times Square eller at svinge rundt om et hjørne helt perfekt. Men desværre er det ikke altid til at styre. Det sker alt for ofte, at Spider-Man begynder at gøre virkelig underlige ting, mens han svinger sig rundt. Og rammer du bare lidt en bygning, så kan han slet ikke finde ud af det. Det er bestemt muligt at blive tilpas nok med systemet til, at du som oftest kan svinge dig ubesværet rundt i byen. Men det er desværre lige ofte nok, at det går galt, til at jeg ikke med god samvittighed kan sige, at det er bedre end Spider-Man 2. Til trods for, at alt det der måske lød lidt kritisk, så var det rent faktisk al den ros, jeg vil give i spillet. For selvom det måske er lidt ødelagt at svinge sig rundt i byen, så er det slet ikke tæt på, hvor ødelagt resten af spillet er. Lad os gå videre til det sjove af det ødelagte. Alle småfejlene. Amazing Spider-Man 2 er proppet med underlige små grafikfejl. Alt lige fra Harry Osborns champagneglas, der tilsyneladende er fyldt med psykedelisk budding, til den uhyggeligt farveskiftende Activision-kasket, jeg blev ved med at se i byen, er lige præcis så underholdende, som det er pinligt. Fejl som de her ser man kun i spil lavet af en 14-årig person, eller filmspil, som bliver udviklet på alt for kort tid. Haha, se den sjove kasket. Prøv at se, hvordan den skifter farve. Det er godt nok lidt underligt, hva'? Ser lille fejl. Men alligevel, hvad sker der? Hvad er der galt med hans hår? Hvorfor har han en kvindestemme? Hvad er det for den mareridt, det her? Jeg vil gerne vågne. Hvorfor kan jeg ikke vågne? Can't risk being late to the fundraiser. Den slags problemer er ret underholdende, mest af alt fordi de ikke helt ødelægger spillet. Det er lidt ligesom når dragerne flyver baglæns i Skyrim, det gør bare spillet sjovere. Hvad der til gengæld er langt værre ved det her spil, er de mange dårlige designbeslutninger. Hvorfor skal jeg tvinges til at mingle med folk som Peter Parker? Hvorfor skal jeg igennem virkelig kedelige samtaler med dårlige Mass Effect-agtige dialogvalg, som intet betyder for spillet? Hvorfor er der ikke nogen historie? Hvorfor er kamp så nemt? Hvorfor er bosserne så dårlige? Hvorfor skal jeg hele tiden rende fra det ene bilrøveri til det andet for ikke at blive anset som en skurk? Hvorfor må jeg ikke bare gøre det i mit eget tempo? Der er virkelig mange ting, der er galt med Amazing Spider-Man 2, og langt de fleste af dem bunder lige netop bare i dårligt spildesign.
Til gengæld er der faktisk også lyspunkter. Det er som sagt sjovt at svinge sig rundt i byen. Det er faktisk endda ganske underholdende at samle og læse tegneserier, og det er da egentlig lidt prisværdigt, at spillet tager afstand fra filmene og bruger en masse skurke, der intet har med lavet genetiske forsøg at gøre. Jeg har endelig fået mit Spider-Man-spil, der handler om Carnage, min yndlingsskurk. Han er ikke særlig godt repræsenteret, men alligevel. Han er stadig bedre end alle deres elendige bud på f.eks. Scorpion og The Lizard i sidste omgang. Det kan vel ikke rigtig komme som nogen overraskelse i slutningen af min anmeldelse, at jeg ikke så godt kan lide The Amazing Spider-Man 2. Der er simpelthen bare truffet så mange dumme beslutninger undervejs i udviklingen, at de har formået at gøre spillet dårligere end forgængeren. Jeg har ikke engang snakket om grafikken endnu. Den er dårlig. Jeg kan alligevel ikke helt få mig selv til at give spillet én stjerne. Og det kan godt være det bare fordi jeg elsker Spider-Man, men jeg har sgu haft det meget sjovt med at svinge mig rundt i New York. Det er vel noget værd.